Velkommen til HM Nordic. Jeg skal nu her prøve at fortælle lidt omkring opbygning af felter i masterdata. Og for ligesom at komme i gang med det, så logger jeg lige ind her fra starten af på vores testområde. Og det første vi gør, det er lige at have en forståelse af, hvilke roller kan personer have i systemet. Og nu når jeg logger ind her, så vil jeg for det første lige vise dig nogle roller, man kan have som medarbejder, og derefter så vil jeg gå ind i selve systemet under masterdata og kigge lidt på feltopbygning på tingene. For det første, hvis vi vælger at gå ind og skal skabe en ny bruger herinde, tilføje en ny bruger herinde, ikke en almindelig medarbejder, men måske en, som har lidt ekstra rettigheder i tingene, så udfylder man med fornavn, efternavn, måske telefonnummer, i hvert fald e-mail, for at vi kan sende den til den. Men herinde under masterdata hernede, der ligger der så nogle forskellige roller. Og der vil vi også kunne se, at hvis vi kigger på superbruger, så når vi går ud til højre herude, så vil vi kunne se, at der ligger en beskrivelse af, hvad kan man som superbruger, og vi vil se, hvad der ligger som rolle A, B og C i det her tilfælde. Og der kan du se, at med rolle C er det en baserolle, hvor du kan se det grundlæggende for andre i organisationen. Og for rolle B, i det her tilfælde, så er det i stand til at se ekstra information ud over det, personen kan se i rolle C. Ofte er det et felt på tværs af alle i hele organisationen, for eksempel opdatering, forsikringsoplysning eller lignende. Det vil sige, hvis man har fået en rolle B, så er man også rolle C, men man har fået en rolle B, hvor man på de felter, der giver adgang til, at rolle B kan både se og redigere, så kan man gøre det på tværs af hele organisationen. Så har vi rolle A i det her tilfælde. Og rolle A handler om, at det er en ekstra ret til både at se og rette de informationer, man har lov til, men kun i sin egen afdeling. Så der forskellen på rolle A og rolle B er, at i rolle A, så er det internt i egen afdeling, og i rolle B, så er det på tværs af hele organisationen. Det betyder også, at hvis man har en revisor, eller nogle andre, der skal ind og kigge på nogle lønforhold, eller noget fravær, eller andre ting, så kan det være, at man er valgt at give lige nøjagtigt det område, kan vi sige, adgang til rolle B, men man kan som revisor eller andre ikke se alle mulige andre data, end lige nøjagtigt det, de har lov til at se. Så det er simpelthen, alle vil som udgangspunkt være rolle C i en organisation, og så er der nogen, der har ekstra rettigheder. Vi har en superbruger, som har rettighed til at se og redigere alt, og så har vi den sidste bruger, som ikke er en rettighed, det giver her. Det er sådan en der ligesom er leder af afdelingen, og det betyder, at leder som afdeling, så har man mulighed for at se nogle egne felter, men kun i egen afdeling. Så der kan man sige, at rolle A ofte gives til en medarbejder i en afdeling, som ikke er leder i afdelingen, som også skal have lov til at kunne gøre nogle ting. For lige at illustrere det her, så prøver vi at gå videre ind i masterdata. Og det gør jeg ved at skifte op i venstre side til masterdata. Og når jeg taler om de her ting, så er det fordi, at som udgangspunkt, hvis vi kigger ind i den afdeling, der hedder salgsafdelingen, vi har lavet lidt på tidligere på den, vi kigger ind i den her, så vil det være sådan, at som udgangspunkt er alle de her 3 personer, der er ikke nogen på den til højre sælger i Jylland, men alle 3 personer vil som udgangspunkt være rolle C. Det vil sige, at de alle sammen er medarbejdere i organisationen. Annie i det her tilfælde vil have en ekstra rolle som salgschef, og fordi hun sidder øverst i sin afdeling, i salgsafdelingen, så er hun afdelingsleder af den afdeling. Og det betyder, at når vi begynder at kigge ind på at sige, hvilke attributter eller områder må hver især se ind på, så begynder vi at kigge ind i medarbejderskablonen. Og hvis vi starter med at kigge på Annie, så vil Annie ud over de felter, man må se som en almindelig medarbejder, i det her tilfælde, nu trykker jeg på plus herovre for at tilføje en attribut, så vil Annie have lov til at se alle de felter, kan vi sige, hvor at vi har den rolle, der hedder lederafdeling, de steder, hvor de må se
I det her tilfælde, så vil Annie som leder af afdelingen kunne se feltet, men ikke redigere. Hvis jeg vælger at trykke ret til, så vil hun over for sin egen afdeling, sine egne personer i egen afdeling, have lov til at se og rette de oplysninger, der ligger. Hvis jeg vælger at sige, nu er der ikke nogen, har jeg et felt her, som udgangspunkt ingen kan se og ingen kan rette, så er det en sandhed med modifikationer, fordi vi stadig har superbrugere, som kan se og rette alle felter. Hvis vi derimod siger, jamen personen, altså egen person, egen rolle, må gerne se den og må gerne rette, så betyder det, at så er det kun superbrugeren og den person, hvis data der ligger på, kan se sin egen data og redigere disse. Hvis jeg vælger at sige, at alle andre af mine kollegaer, det kunne være, at jeg har noget, som hedder nærmeste pårørende, at alle andre gerne må se den, så vil det være rolle C. Lige så snart jeg kobler rolle C til, så vil det som udgangspunkt betyde, at alle andre har lov til, for eksempel hvis jeg skriver nærmeste pårørende, kontaktperson nærmeste pårørende, så betyder det, at alle andre i organisationen kan se min nærmeste pårørende, men jeg kan kun selv rette den. Hvis jeg vælger her at gå op og så fjerne den her, og sige, at det kun er min egen leder, der kan se og rette den, så betyder det i det her tilfælde, at jeg som medarbejder, som min egen rolle, ikke kan se den, og jeg kan ikke rette det felt, der ligger. Det kommer ikke frem på mig, når jeg logger ind. Og det samme med alle mine kollegaer, der er mine kollegaer, de kan ikke se feltet, og de kan heller ikke rette det. I det her tilfælde vil det være, at dem, der har en rolle B eller rolle A, der kan se den, og dem kan jeg også fjerne, så er det faktisk kun lederen i afdelingen plus superbrugeren, der kan se den. Hvis jeg vælger at sige, at jeg har en rolle C i det her tilfælde, det vil sige, at alle folk kan se den, og jeg kun har sat den på herover, så betyder det, at jeg selv kan se den, min leder kan se den, alle mine kolleger kan se felten, dem der har rolle B og rolle A kan se den, men der er ikke nogen af dem, der kan rette den. Den eneste, der kan rette den, det er superbrugeren i det her tilfælde. I de tilfælde, hvor jeg har en situation, hvor jeg giver en person et felt, som er et rolle B-felt, lad os sige, at det var noget med forsikringer og andre gør, så kan jeg godt give en person tilladelse ude i, hvor jeg opretter brugere og siger, at her kan de være rolle B. Rolle B betyder faktisk, at de stadig er rolle C, men at vi har givet på de felter, der er rolle B-orienteret, der har vi givet dem rettighed til at se i det her tilfælde. Jeg kan også fjerne den her, så kan de ikke rette noget i feltet, og det kan selvfølgelig bestemme, om de skal eller ikke skal. Men her vil der være måske en person, der har lov til at se det her felt. Det kunne være forsikringer eller noget andet felt, pension, på tværs af hele organisationen, og kan rette for eksempel pensionsordninger med procentsatser eller andre ting, hvad der skal stå i den. Det betyder, at så kan jeg lukke den af i forhold til det, eller jeg kan fjerne, at vedkommende ikke længere er rolle B, men rolle C bagefter, når man har rettet det. I forhold til rolle A, så vil det ofte være en person, som reelt er rolle C, og har en adgang til det i det her tilfælde, men det kan også være en person, som har en ekstra rolle i forhold til at være rolle A, til at kunne rette og gøre noget i den afdeling, hvor den her person har rettigheder til at gøre det. Det vil sige, at hvis det var i vores egen organisation, hvis vi kigger ind i den, og hopper jeg tilbage til den, så vil vi have Annie, som er leder af afdelingen, og vi vil have Johnny, et øjeblik, så åbner her, åbner afdelingen. Hvis det er sådan, at Annie som salgschef er øverste chef, så vil hun både kunne se det samme som de andre, der er rolle C. Hun vil kunne se de data, hun selv må se, plus hun vil kunne se de data, som hun har sat på til, at den, der er leder af afdelingen, må se. Hvis Johnny var sat på som rolle A-person, jamen så vil han ud over de egne data, han må se, plus de data, han vil se i sin funktion som medarbejder rolle C på de andre kollegaer, så vil han også kunne se de felter, hvor det er tilladt, at en rolle A må se data. Men husk på, at rolle A kun er gældende i egen afdeling, hvorimod at rolle B vil være, hvis han havde en rolle B, så vil han både kunne se, hvis det nu handler om et felt, der handler om
pension, så vil han både kunne se den på ANI, og han vil også kunne se data på dem, der ligger oppe i Virk, hvis der er medarbejdere oppe i den, plus han vil kunne se rolle B-data på den indkøbsafdeling, der ligger derovre. Så det er sådan som udgangspunkt, hvordan at de forskellige data bliver fordelt i forhold til roller. Den anden lille ting, vi har heroppe, det er undervejs i vores, den måde, vi opbygger vores medarbejderdata på. Der er på vej nu. Og når vi kigger på vores data, så har vi de her forskellige muligheder for at definere, hvordan er det vores felter, de er opbygget. Vi kan have et hav af forskellige felter. Og der kan vi sige, at vi kan både have et tekst- og talfelt, hvor vi bare noterer et tal og et tekstfelt. Men vi kan også vælge at sige, at vi kan kombinere det med en jobkode eller med en historik. Så det betyder, at hvis vi sætter historik på, så får vi et sted, hvor vi indtaster et felt, hvor vi kan indtaste både tekst og tal, men der også er et datofelt, som vi kan sige, at det her det er gældende den her dato. Det kunne være, at det var udleveret beklædning, hvor man siger, hvornår fik vedkommende udleveret de her sko, eller et nøglekort, eller andre ting. Så vil vi godt have en specifik dato på. Hvis vi ikke slår den til, så registrerer den uden dato, hvornår, altså ikke hvornår, men hvad der ligger i det felt. Det kan også være, at vi vælger at sige, ja, vi vil faktisk gerne have, at det er noget, der skal være med i jobkoder. Så betyder det, at det her felt, det vil opstå over i jobkoder, så vi kan tage stilling til det. Nu prøver jeg bare at skrive tekst og felt her, og så skriver jeg, hvad der er ambitioner, skriver jeg. Og det er et tekstfelt, som vi gerne vil have, eller vi kan skrive next step i udviklingen. Det skriver vi ind i jobkoder, og det betyder, at når jeg gemmer den her om et øjeblik, og jeg skriver den ind her, og jeg siger, at vi lægger den ind her, så vil vi se den over i det, der hedder jobkoder eller jobroller herovre. Jeg er lige ved at åbne herovre, jobrollebeskrivelse. Så vil vi kunne se, at det faktisk er et felt, som automatisk bliver kopieret ind i området for området. Så hvis jeg går ind og redigerer sælger for Jylland herinde, så vil I kunne se, at det felt, jeg har lagt ind, next step i udviklingen, kunne være, en ambition kunne være i det her tilfælde, udvikle sig som salgschef. Det kunne være et udviklingsperspektiv i det her. Så vil jeg have det til at ligge herinde, fordi at det rent faktisk er det næste step ved at være sælger for Jylland. Det kunne være at blive salgschef i det her tilfælde. Årsagen til at gøre det her, det er også fordi det giver en mulighed for at lave benchmark imellem vi har nogle krav til en stilling og i forhold til den person, der nogle gange har stillingen. Så kan vi se nede under rapporter, hvordan det ser ud i forhold til om der er noget, der skal udvikles, eller man matcher den jobfunktion, man sidder i. Det tager vi i den næste video. Den næste lille ting, jeg vil lige vil sige herinde under medarbejderskabeloner, det er, at hvis I nu opretter et felt herinde med dato, jeg trykker plus igen, og så siger jeg, at jeg gerne vil have et numerisk felt her, men i toppen, der ligger der noget, der hedder overskrifter, og der ligger noget, der hedder oversigter. En oversigt er en variabel. Det vil sige, nu tager jeg et numerisk tal her, så har jeg mulighed for at definere forskellige variabler i det, til man kan vælge imellem, og det kan være, at man, hvis man har valgt tekstfelt og et talfelt, jamen så kan det være, at man har skrevet 1 er en lav score og en høj score og en mellemscore. Nu kalder jeg bare det her niveauer i tallene. Og nu når jeg lander de her niveauer, så vil man se hernede under oversigter, der kommer der også en frem nede i bunden, der hedder niveauer. Det er den, jeg lige har dannet. Det giver en mulighed for, punkt 1, at køre, nu er den lige på dansk. Hvis jeg ønsker at ændre den til andre sprog, så kan jeg gøre det herinde. Simpelthen definere, hvilket sprog kører det på, hvis vi kører multisprog. Jeg har også den anden mulighed for det, det er at kombinere niveauerne med en liste. Så det betyder, at hvis jeg nu kommer ind og så siger, at jeg kalder det er et numerisk felt, jeg vil bruge til at danne på, så siger jeg sproglig
niveau på tysk i det her tilfælde. Og jeg vælger at sige hernede, at det må andre mennesker ikke se, det er noget lederen må se, og det er noget medarbejderen selv må se, og det må lederen gerne rette i det her tilfælde. Så har jeg mulighed for at vælge fra oversigt hernede niveauer, som danner baggrund for at sige, når jeg går ind og evaluerer og kigger på feltet, så kan jeg vælge, om det vedkommende er på niveau 1, 2 og 3. Så den går jeg ind og lægger ind. Så tager jeg og lægger den ind som i mit infocenter i det her. Jeg kan flytte den rundt, hvad jeg gerne vil. Hvis jeg går ind på personer nu, hvor jeg har mine kære medarbejdere, dem der ligger i organisationen, så prøver vi at gå ind og bare lige at kigge på Annie i det her tilfælde. Så vi prøver at gå ind på Annie og se, hvad der er kommet ind på hendes felt. Som I kan se her, så er der nu kommet et felt, der hedder næste step i udvikling. Ønsker at blive CEO, skriver jeg her i den her. Modersmål kan jeg vælge at skrive dansk, fordi det har jeg ikke lige fået udfyldt. Så spørger hun efter sproglige niveauer på tysk i det her tilfælde, og der kan jeg ligesom køre op og sige, på hvilket niveau ser jeg hende hver dag. Og der kan jeg vælge, hvilket niveau det er på, og så kan jeg gemme den her, og så er kortet egentlig opdateret på baggrund af det. Jeg har også mulighed for at skrive heroppe, hvis jeg ønsker at skrive, hvad der motiverer denne person, så kan jeg skrive udfordringer, mål og opnåelse af salgsmål, skriver jeg i det her tilfælde. Så er den ental ved at være på plads, så har jeg gemt den også. Og der kan jeg se de forskellige ting, der kommer frem på tilgangen til det. Det betyder også, at når jeg har udfyldt de her, så er de lagret på kortet, men det betyder ikke, at når andre mennesker logger ind på Annie, så vil de kun se de detaljer, de har fået lov til med rolle C i det her tilfælde. Jeg håber, det har givet et lille indblik i, hvordan opbygningen er af de forskellige ting, og givet en idé om, hvordan man opbygger tingene. I er meget velkommen til at kontakte os på 70 26 32 25 eller på hrmnordic.com og tage en dialog med os omkring tingene. Tak for nu.